Ja. Glassene ser sådan her ud, eller lignende. Fyld dem op. Godt op. Meget i. Ikke så meget, så der ikke er der. Så starter vi. Nyd forestillingen. Læn jer tilbage. Det tager et kvarters tid. Så far, du kan nå på toilettet 2 gange. God fornøjelse. Så bliver Birgit 60. Ja, hvem skulle tro det? Tillykke med fødselsdagen, Birgit. Hvad tænker du, når man siger navnet Birgit? Ja, så tænker jeg på dengang min lille søster, hun fik sit navn. Det var faktisk storesøster Tove, der foreslog det. Og Gerda her, hun sad på køkkenbordet. Og det er så 60 år siden. En smitten latter, det er noget af det allerførste, jeg tænker på. Når jeg hører navnet Birgit, så er det jo ikke dig, jeg tænker på, fordi for mig har du altid heddet Bimse. Navnet Bimse, det har du fra en kanin, som du havde engang. Jeg har faktisk et billede her af Bimse kanin. Og man ser jo tydeligt ligheden mellem jer to. Især måske, hvis man lægger mærke til frisyren. Ja, ikke? Min dygtige lille søster. En kvinde, der har været heldig. Ja, hun har fundet Torkel. Måske også inden det, der er lidt sådan hysterisk. I hvert fald et kraftigt temperament. Hvad er dit første minde om Birgit? Så skal vi tilbage i tiden. Det er jo 39 år siden, vi to, eller også andre, startede her i Silkeborg. Her ved Ørnen. Og heroppe bagved, hvor vi startede på HF i 72. Og jeg kan ikke huske så meget fra de første dage, men det gik ikke ret lang tid, inden jeg fandt ud af, at det var en pige, som jeg i hvert fald synes om og gerne vil være sammen med. Det må vist være fondue, for han var i Holstebro. Første gang jeg mødte dig, tror jeg det var i foråret 1972 på parkeringspladsen på Grønjordskollegiet på Amager. Trump han prøvede sådan diskret at liste sin nyeste erobring op på værelse, for han ville have dig for sig selv. Og det fik han jo. Jeg har tænkt på, at hvis nu vi havde været lidt værre vakse dengang, så kunne vi faktisk fejre rubinbryllup her til næste år. Hun lå i den lille barneseng derhjemme. Jeg tænkte egentlig, mit første minde om Birgit, det var, at jeg tænkte, står alle op så sent hernede? Jeg tænkte, det var da godt nok en dejlig mand, hun har fundet. Hvad husker du særligt Birgit for? At hun altid kom for sent. Hver gang til juleaften kom hun i hvert fald en halv time for sent. Det er det, jeg husker hende for. Ja, det jeg husker Birgit rigtig meget for, det var en gang på en tur til Norge, hvor vi blev faktisk lidt uvenner. For jeg havde taget en fin flaske cognac med, som jeg regnede med, at vi skulle sidde og hygge os med ved pejsen. Men Birgit havde ikke så fine fornemmelser, så hun hældte kakaomælk i cognacen. Det blev jeg meget fornærmet over, og det havde vi store problemer med i flere år. Men vi er jo blevet venner i mellemtiden. Jeg skulle altid passe på hende, men samtidig med så var hun også altid min bedste legekammerat, da vi var små. Ja. Og senere, der husker jeg det, når vi skulle i byen sammen, og når vi skulle sove sammen, og når vi skulle prøve tøj sammen, og når vi skulle bytte tøj sammen, og når vi skulle lave alt muligt sammen. Er der noget, jeg husker Birgit særligt for, så er det nok hendes lammekølle. Det er simpelthen det er en sådan fast tradition, når man besøger Grønbjerg, at der bliver smækket sådan en på bordet.
og tit i følgeskab med sådan en feta-salat og nogle gange også en rejecocktail. Så det er klart noget, som jeg elsker ved Birgit. Og så er der jo også de der frugttærter, som hun altid kan ordne på et øjeblik. Det er også noget, jeg er meget glad for. En af de ting, som jeg særligt husker Birgit for, det er alle de tærter, hun har lavet i forbindelse med vores ture til Sverige. De var helt fantastiske. Og ja, det er i hvert fald noget, som jeg kan huske stadigvæk. Selvom du har en plus minus 8-10 stykker på begge øjnene, så har du altid meget skarpt blik på, hvad Tramp han går og laver. Og måske især på alt det, han ikke går og laver. Og så husker jeg engang for nogle år siden, hvor vi var ude ved Vesterhavet. Der mistede jeg mine briller ude i bølgerne. De var jo mindst en 8-10, nej, det var ikke 4-5 meter høje var de i hvert fald. Og du sprang resolut ud i det frådende hav og fandt brillerne til mig. Altså helt imponerende. Vi er ned på vores stamværtshus, så det kunne godt huske Eldorado. Nu hedder den så på 33, det kan man jo ikke kalde et rigtigt værtshus. Men jeg husker vores værtshusbesøg som noget utroligt sjovt, og du var altid klar til at komme herned, når vi havde fri fredag eftermiddag. Så skulle vi lige ned og have en enkelt eller to. En, der altid har gang i noget. Ja, det er der gang i Torgild. En, der altid har kunnet sætte Torgild i et godt gevindt arbejde. Hvis Birgit var et dyr, hvilket dyr ville hun så være, og hvorfor? Kagemand. Hvad for en dyr tror du, Moster Kiki, hun er? Hun er snegl. Den er en stor ø. Birgit ligner faktisk sin hund Frede. Hun ligner faktisk hunden Frede så meget, for hun bjeffer op fuldstændig, som hunden gør. Men i virkeligheden, ja, hun er faktisk god nok på bunden, ligesom hunden. En pandabjørn. Nej, isbjørn. En isbjørn, den kan klare sig selv under mest ekstreme forhold. Den er stærk og sej, og så også samtidig med blød. Et dyr? Så er hun en papegøje. Det er ret sikkert. Hvis jeg skulle tænke på et dyr, som Birgit kunne være, så må det helt klart være en tasmansk djævel. Man er sjældent i fred for en tasmansk djævel, og der er kontant afregning, hvis man siger noget, der er forkert. Hun vil være en ugle. Den er så klog. Hun vil være en myredronning, fordi den kan have en masse arbejder, og hun har jo Torgild. Ej, det må være det tætteste, vi kan komme. Hvad for en dyr var det, vi snakkede om? Var det en snegl? Hvorfor var hun en snegl? Var det, fordi hun var lidt langsom? Kommer hun ikke altid for sent til Moster Kiki? Altid, ikke? Har Birgit en hemmelighed? Bimse er i virkeligheden skrub arbejdsliderlig. Hun har spredt det rygte i lang tid, at hun vil stoppe med arbejdet, jo før jo bedre. Det passer overhovedet ikke. Hun bliver simpelthen ved, til hun bliver båret ud. Bimse kan slet ikke finde ud af det der med sommertid og vintertid. Det er faktisk så alvorligt at stå til hende. Ja, så røg havemøblerne ud om vinteren og ind om sommeren. Det kan hun bare ikke klare. Hun er faktisk også rigtig sød. Altså hun laver mad og hygger også om os, og ja, jeg har aldrig oplevet noget lignende. Det er... Far,
Når ikke hun er der, så det passer da slet ikke, hvad du siger. Det gør det vel nok. Du siger du skal da ikke blande dig i mit indslag. Du siger altid, hun er streng, og hun vil bestemme alting. Det passer. Nej, hun er. Du siger jo lige, hun er sød, ikke? Altså, du skal ikke blande dig i mit indslag. Gå. Forsvind. Ja, det siger vi bare så. Moster Birgit, hun har en hemmelighed. Men det er der ikke nogen, der ved, så det skal ikke lige snakke alt for højt om. Hun kunne egentlig faktisk godt tænke sig at være lidt berømt, men det kan vi jo alle sammen. Men derfor så meldte hun sig til det der program tilbage i tiden, der hed Fra Skråt til Slot. Og det gik sådan set også meget godt, bortset fra, at der var alt for meget skråt. En lille hemmelighed, som jeg godt synes, at vi herefter de mange år godt kan røbe nu. Fordi oprindeligt, så var du jo en dreng, der hed Jens. Der har vi et billede af Jens, da du var 10 år gammel. Men det var sådan, at du var jo mest til drenge, og har altid været mest til drenge. Så det blev besluttet, at det nok var klogest at skifte køn, inden du kom i teenagealderen. Og det er så også gået meget godt endda, kan man sige. Tror du, Moster Kigge, hun har en hemmelighed? Hvad hun gør nogle gange? Ryger hun nogle gange? Hvad siger hun så? Det lugter. Det lugter, hvis hun ryger, ikke? Det lugter. Det lugter. Det lugter. Tror du, det er hendes hemmelighed? Ja. Ja, kunne det godt være. Jeg tror ikke, Birgit har nogen hemmelighed. Hun kan slet ikke holde på en hemmelighed. Det tænker jeg nok, men det ved vi jo ikke noget om. Jo, jo, det må hun have. Hun har sagt, hun kan lide Torgild. Det har i hvert fald været godt gemt. Hvad er Birgits spidskompetencer? Det er at snakke telefon. Du kan spotte en vejpisser på 3 kilometers afstand. Også selvom han måske ikke engang er stået ud af bilen endnu. Det er ret fantastisk. Hun har altid et råd til folk i nød. Hun kan sagtens sætte Torgild i gang med 4 ting på én gang. Ja, altså planlægningen har en stærk side i den retning. En af Birgits spidskompetencer, det må nok være sådan noget med at skrive sange. Jeg har aldrig mødt en, som er en så sikker sangskriver som hende. Altså, man kan dårligt nok holde en fest, før hun kommer rendende med en sang. Og det er meget tit på den der Katinka-melodi, som hun har lavet den på. Er det mere end skrive sange? Ja, det er der masser, men altså... Snyde forsikringsselskaber. Ja, det er rigtigt. Det er noget med, hun er rigtig god til at lave mad. Og jeg mener også, det er en spidskompetence, at hun altid har et godt humør. Og så det, at hun kan tage alting med en knusende ro. Dem har hun flere af. Men en af dem må altså være, at hun er rigtig god til ikke at bekymre sig om småting. Og det er vi vist nogen, der godt kunne lære lidt af. Hvis du skulle give et råd til Birgit nu, hvor hun er fyldt 60, hvad skulle det så være? Ja, hvis det er, jeg skulle give et godt råd til Birgit her på hendes forbindelse med hendes 60-års fødselsdag, så var det at sende hendes hund til min adresse. Jeg kunne faktisk enormt godt tænke mig at spise den så hurtigt som muligt. Drikker Moster Kigge alt for meget rødvin? Gør hun det? Ja. Skal du sige til hende, hun skal stoppe med rødvin? Stop med rødvin. Stop med rødvin. Stop med rødvin. Skal du kigge på far? Så siger du, stop med rødvin, Moster Kigge. Stop med. Ja. Stop med. Får man ondt i hovedet. Det var ikke det. Hvis jeg skulle give et godt råd til Birgit, så skulle det nok være, at hun skulle se at få skaffet den der køler i vejen. Det er bare blevet for meget med den, og jamen, hvis hun fik den aflivet, så tror jeg bare, hun ville få lidt mere tid til sig selv, faktisk. Nyd livet hver dag. Ja, hun har vel også et par ting, hun skal huske at have gjort. Giftes for eksempel. Så vidt jeg ved, så er hun ikke gift endnu.
Så nu har han vel været på prøve i et stykke tid, så nu må det være ok. Ja, jeg mener nu også, at hun har haft ham helt farvelpas, så det må være tiden til, at de skal giftes. Et godt råd. Skyd den satans køter, så vi slipper af med den. Jo før, jo bedre. Altså, jeg har aldrig rigtig mødt Bimse, men jeg synes helt sikkert også, at den køter skal aflives. Så vil jeg lige slutte af med at give dig et velment råd fra en, der er lige så gammel som dig selv. Hent dit efterlønsbevis allerede på mandag. Hej Bimse. Ja, hun holdt sådan godt hende, BB. Nogle gange så har jeg faktisk tænkt over, om det der med de rygproblemer, om det er bare noget, at hun finder på. Og hun har passet mig adskillige gange, da jeg var en fed lille gnom, der ikke lavede noget som helst. Men så tænker jeg også straks Troldtoft, og så tænker jeg et godt grin. Når vi skal på loppemarkedet sammen og finde det allerbedste guld. Alt for meget skråt. Det må være at formulere sig over forsikringsselskaber. Vi håber, vi er velkommen og stadigvæk. Også efter. Og held og lykke med at Torkel. Ja. Kan du sige hej hej? Hej. Ses. Ses. God fest. Ja. God fest, sig det. God fest, ja. Godt til Jens der. Sådan. Og jeg håber, I nød det lille indslag. Og tusind tak for hjælpen, alle jer, der har hjulpet til med det. Tillykke, mor. Stort tillykke.